Her får du et fritidslandbrug på 2,5 hektar ager, som er beliggende ved bygningerne. Nærmeste by er Glesborg, der ligger ca. 3 km væk. Her får du alt af indkøb, skole, børnepasning, forsamlingshus, kirke med videre. Ejendommens bolig er på 256 kvadratmeter. Denne har fra år 2005 og frem fået en ret omfattende renovering. Og her kan jeg blandt andet nævne stort flot køkken-alrum spisestue, meget flot badeværelse, depotrum til tøj. Alle rum er med gulvvarme og klinker. Hertil er der endvidere stor vinkelstue, soveværelse, børneværelse, entré, baggang med trapper op til loftet, hvor der er et værelse med muret kvist. Næsten alle vinduer er skiftet, og der er lavet stor terrasse samt et haveanlæg. Udlængerne er indrettet til værksted med stokerfyr og silo til piller. Her er desuden en stor garage. Kontakt ejendomsmæglerfirmaet John Fransen for at høre nærmere.